Lup, bop, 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 okay. bop, ja, ja. det var meget med, med produktion af, af medier, ikke? Altså det, det, tekniske, og der var noget kreativ kommunikation. Hvordan finder man på kampagner og reklamer og sådan noget? Ja. Så det var, ja, vi var jo ikke sådan... Vi var jo ekstra, men vi var jo ikke rigtige journalister. Ja. <laughs> men vi kunne godt få pressekort og sådan noget. Ja, sådan ja, ja, det var, det var ret sejt. Ja. Så kunne man betale 200 kroner om året, eller et eller andet, og så havde han en pressekort. Ja, det er skide dope. Ja. Er, jeg, jeg ja. har engang kommet gratis ind på Akropolis med mit pressekort. Ah, fedt. Og sådan er det jo, der er mange steder i altså museer og alt muligt andet, ikke, hvor man komme gratis ind med det. Du også, jeg kan huske, hvad hedder det, på, på Roskilde Festival, der var der folk, der kunne snige sig. Hvis de havde kamera med, så kunne de snige op i pitten og stå og tage helt tæt på. Ja. Fordi ja. de bare viste pressekortet, og så, øh, om jeg har altså kamera, så skulle jeg skulle have lov til at tage billeder. Ja, ja, lige præcis. Ja. Fed måde at få lov til at se. Ja ja, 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 så får man nogle gode billeder med hjem fra koncerten. Ja, det er ja. det og ja. kommer helt tæt på. Øhm, men altså, øh, jeg tænker måske bare, at vi, starter. Ja. Emil Arnhold Moskær. Ja, lige præcis. Ja, det var helt rigtigt. Jeg, var lige, jeg, var er altid sådan lidt nervøs for, om jeg kan sige folks navn helt korrekt, når de har lidt længere navne, men det var rigtigt. Ja, altså, jeg vil sige, på dansk er den jo ret let at udtale. Det er når jeg er i udlandet. <laughs> Hvis jeg er i USA, så kan de slet ikke... Altså Emil Arnholdt, den går sådan nogenlunde. Og så altså musiker, så plejer de sådan at kigge på Moskjør. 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 <laughs> der plejer det at være let at bare sige, my name is Emil Arnholdt. Ja, fedt. Ja. Men du er jo... Jeg laver også nogle rundspørger en gang imellem, hos dem, der følger med i podcasten. Både inde på Spotify og Instagram og sådan noget. Hvor jeg skriver, hvem skal min næste gæst være? Også for at få noget feedback. Jeg synes, at feedback er en vigtig ting her i livet. Det er den måde, man bliver bedre på også. Og dit navn er dukket op en, to, tre gange nu. Nå, det var sådan. Ja, og så tænker jeg, at jeg tjekker sgu lige op på dig. Og øh, det er jo mega spændende, det du render og laver. Det virker til, du har en spændende historie. Kan du fortælle lidt om, hvem du er? Jamen altså, jeg hedder Emil, jeg er 33 år gammel. Jeg er uddannet journalist og har lige udgivet min første bog. Og derudover, så er jeg, så er jeg tidligere soldat har været soldat i alt i, i alt fem år to omgange og har også været udsendt to gange til Afghanistan og til Mali. Mm. Det er sådan en ultra kort fortalt. Det er ultra kort fortalt. Ja. Og øh, sol, soldater det skete før din journalistuddannelse eller hvad eller Ja det gjorde jeg. Jeg var altså, jeg startede som værnepligtig i et halvt år efter at jeg blev færdig i gymnasiet. Så jeg startede i februar 2010. Mm. Og så, så var jeg udsendt til Afghanistan i, øh, ja, i 2012, i et halvt års tid. Og bogen, du lige har skrevet, det er Soldater Hjerte? Ja, lige præcis. Ja. Ja. Og hvad, hvad er det, den handler om? Jamen i bund og grund, så, øh, så øh, jeg har jeg været rundt og interviewet en masse soldater øh, rundt omkring i verden, fra forskellige lande og forskellige konflikter og generationer sådan set. Også øh, de ældste, de var, det var sådan nogle gamle knakke, der havde været med i 2. verdenskrig og... Den yngste, hun havde været sygehjælper ved fronten over i Donbass, altså i Øst-Ukraine, mm. øh, og, og så sådan ligesom alt derimellem. Og det var ligesom på en eller anden måde, så var det en, øh, det var dels for at blive klogere på mig selv, altså hvad var det egentlig, det havde betydet for mig at være soldat, men så egentlig også, hvad havde det hvilket bånd var det, det havde skabt til, til andre soldater? Fordi der er ligesom sådan et eller andet bånd mellem soldater. Mm. Øh, nogen har måske set Band of Brothers, altså den her meget kendte tv-serie på HBO, som okay. navnet antyder handler om kammeratskab mellem soldater, det er ligesom sådan noget mytisk noget, som man har snakket meget om. Og det vil jeg egentlig godt øh, sætte mig for at finde ud af, hvad det egentlig er, fordi det er jo ikke kun mellem soldater og kammerater, det er på en eller anden måde, så er der også mellem soldater i det hele taget. Når man møder en anden soldat, så klikker man ligesom øh, på en anden måde med vedkommende. Man kan ligesom... Man kan kigge omkring og sige, at vi er i hvert fald anderledes end dem omkring os i det civile samfund her, fordi vi har nogle delte oplevelser, mm. på trods af at vi måske ikke har haft dem sammen. Hvad er det, du, øh, hvad, hvad er det, du har oplevet ved øh, at, at interviewe de her forskellige typer øh, soldateroplevelser, so og soldater og oplevelser soldater, soldater og veteraner? Jamen, jeg har oplevet øh, søm, at føle et, et bånd til folk, altså, som, som jeg. Som, som jeg måske lige havde mødt. Altså en af dem jeg interviewede var en øh, en amerikansk vietnamveteran. veteran. Øh, jeg besøgte ham øh, i uh, Kansas i øh, en lille by der hedder Baldwin City som ligger helt langt derude på prærien, sådan en lille bitte by, ikke? Og så øh, og vi har aldrig mødt hinanden før, øh, men vi ender med at sidde i altså jeg, jeg kom der sådan sidst på eftermiddagen og så sad vi til klokken et eller to eller sådan noget om natten og bare sad og snakkede, og bare var uopbrudt, og den kørte bare og sådan noget, fordi vi bare, jamen, vi klikkede bare, og der var et eller andet, noget delt noget, som, som vi kunne nå ind til, mm. øh, som, ja, som nok ikke var sket, hvis at jeg bare havde været journalist, og ikke tidligere soldater havde sat mig for, nu vil jeg interviewe soldater, og så havde jeg sat mig over for ham. Han er en i type og åben, men vi havde nok ikke nået ind til de samme ting, som mig og John, vi nåede ind til der. Er der nogle ting, der går igen? Altså, når du øh når du snakker med alle de her, altså, ser du nogle mønstre i, hvordan folk har det, efter de har været udsendt? Ja, der er sådan set rigtig, rigtig mange ting, som folk de har til fælles. Altså, og det handler både om, hvorfor de blev soldater, hvordan, hvordan det var undervejs, altså hvad, hvad, det gjorde ved dem at være i krig, øh, og sådan set også, hvordan det så er at komme hjem igen. Øh, og når jeg kaldt bogen for soldaterhjerte, øh, er det sådan set, fordi noget af det, jeg noget af det, som gik igen rigtig, rigtig mange steder, det er sådan en, en, en inderlighed og en loyalitet kærlighed til deres soldater, kammerater, en dyb, dyb kærlighed til, til hinanden, altså på det plan, hvor man er villig til at ofre livet for hinanden, ikke? Øhm, og der havde det bare sådan, jamen, hvad, hvad, er det egentlig, der symboliserer de her, jamen, det, er jo, det for fanden hjertet, ikke? Altså, mm. det, og, så, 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 mange af dem, de har hjertet med, altså det er et eller andet sted, det som, som de har til fælles. Mm. Er der nogen, der fortryder, at de har været udsendt? Nej, overhovedet ikke. Nå, okay. det er, og det er et sted sjovt. Jeg har. altså, et Eller et sted, det er måske ikke så overraskende. Jeg, jeg fortryder ikke selv, at jeg har været soldat og været udsendt. Jeg plejer at sige, at jeg har haft de bedste og de værste oplevelser i mit liv i Afghanistan. Men, men det er overhovedet ikke noget, jeg fortryder. Tværtimod, det er den bedste beslutning, jeg nogensinde har taget. Og når jeg har spurgt andre tidligere soldater, både til bogen her og alle mulige andre, jeg har snakket med i årenes løb, øh, har jeg tror nærmest aldrig nogensinde, at jeg har mødt nogen, som siger, at de fortryder. Og det er, hvad enten de, de har mistet benene, eller deres kammerater, eller de ikke, ikke kan sove en hel nat uden at have mareridt. Så, så, så det er ligesom om, at nej, det er, nej, der er ikke nogen af dem, der fortryder det. Det er sgu egentlig meget, det er meget fascinerende på en eller anden måde. Spændende. Hvad sidder folk med? Altså, fordi der er jo nogle, man hører tit det her med, at når, når folk har været udsendt, så er der også nogle konsekvenser, når folk kommer hjem PTSD, og man begynder at have tanker omkring livet. Og... igen, jeg har jo ikke været udsendt, så jeg aner ikke så meget om det, men er der, er der nogle fælles træk i det? Altså, har du oplevet det, altså, at, at folk har nogle men, altså, når, når de kommer hjem, og, hvordan, og hvad gør man ved dem? Altså... Øhm, ja, altså alle, alle er jo påvirket af det, de har været, været ude og ja, oplevet set, og, og det, det, kan man, det kan man ikke undgå. Altså, det er, medmindre man ikke ejer følelser, og så, så, så er der måske nogle større problemer på spil for dig. Ja. Man, man, altså, øh, selvfølgelig er alle påvirket af det, jeg er også påvirket af det, men, men der er et stykke vej fra det, og så til for eksempel at sige, okay, nu har jeg en PTSD-diagnose, og jeg kan ikke arbejde, for eksempel. Har du det? Nej, det okay. har, det har okay. jeg ikke. Okay. Men jeg har haft nogle udfordringer, og det, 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 som sagt, det er der rigtig, rigtig mange soldater, der har, og jeg tror for rigtig, rigtig mange, så, så ligger man i en mellemgruppe hvor at man måske vil sige, at der er måske nogle bokse, man kan sætte flueben i, i sådan en, du ved, hvis man skal have en PTSD-diagnose, så er der sådan nogle bokse, der der har en mareridt, har en flashback, så har en undgåelsesadfærd osv. Og, så videre, så videre, ikke? Mm. og der er måske, de fleste af os har måske et, et, par bokse, vi vil kunne sætte flueben i, men ikke nok til, man sige, at man kan sige, vi har en diagnose, og ikke nok til, at det jo et ødelægger vores hverdag. Mm. Øh, for rigtig mange vedkommende, inklusive mit eget, så er det jo, øh, jamen, Lad os tage sådan noget som fyrværkeri eller høje lyde. Øh, ballonger. Jeg hader ballonger. Balloner, altså, ballonger, hvad, hvad, gør de? De springer i luften på et eller andet tidspunkt. Ja. Og det der knald, der, det har bare en eller anden frekvens, som bare... Det er, ja, det, det er, så jeg, jeg, får bare altid sådan en chok. Det vil sige, at hvis jeg er i et rum, hvor der er ballonger, så følger jeg dem bare ubevidst rundt. Og hvis der er et lys i det rum også, ja. altså det er sådan hel puha. Øh, og det er, da, det er da klart, det er min krop, og der Og det stadig... havde du ikke før? Nej, det havde jeg ikke. Det havde jeg ikke. Og det, det er da klart, det er min krop, der husker noget. Øh, mm. og, men er det noget, der, der ødelægger min dagligdag? Nej, det er det ikke. Øh, og... Øh... det bliver svært at være cirkusklovn eller et eller andet i ja. Hvert fald... <laughs> <laughs> ja, ja, men, men, men derudover så havde jeg kloven, men det, ah, okay. det, det, gjorde jeg også før. Okay, ah, okay Fyrværkeri, ja, Der er rigtig, rigtig mange soldater, der har det svært med fyrerikeri. Mm. Nu er det jo heldigvis sådan, at vi ikke går og fyrer af hver eneste dag hele året. Så, ja. så, så, så det vil sige, at det er måske sådan en. Ja. Øh, jeg, jeg er ikke særlig pladet af mareridt. Det har egentlig aldrig nogensinde været. Jeg er heldigvis for det. Det er at der er nogle veteraner, der er. Mm. Øh, det er jo klart, at hvis at der er noget, der går ud over en søvn, så kan det påvirke dig. Men for mange, der kan måske godt arbejde alligevel, og måske det er det kun en gang imellem, og måske kommer det i perioder, hvor de er ekstra presset, eller noget. Eller øh, ja. Bliver... bliver folk grebet godt nok, når de kommer hjem efter sådan nogle oplevelser? Altså synes du, vores system er godt nok indrettet til at tage godt imod veteraner i Danmark? Og jeg kan forestille mig, at der er vel også forskel på, hvad du har oplevet i de forskellige lande. Altså... Øh, det, vi er blevet bedre, vi er blevet væsentligt bedre, øh, men det kommer også efter, at vi i rigtig, rigtig mange år nærmest ikke gjorde noget som helst. Mm. Øh, det var i, i 2010, der fik vi den såkaldte veteranlov, som, hvor man indførte mange af de ting, som som ligesom er standard nu. Der bliver oprettet noget, der hedder Veterancentret, som ligger under Forsvarsministeriet. Den tager sig psykologbehandling og andre forskellige ting. Der bliver oprettet nogle veteraner hjem i samme tidsperiode, altså rundt omkring i landet, hvor man ligesom kan komme og både hænge ud, men også bo, hvis man har det svært. Ja. Og en hel masse af de her ting her. Men før 2010, så meget af det her, det eksisterede bare ikke. Men vi har altså udsendt soldater til krigszoner siden... Jeg tror, de første FN-missioner, det var i slutningen af 40'erne, faktisk. Og øh, man kan sige, især øh, i Balkankrigene i 90'erne, der kom der altså nogle folk hjem med nogle rigtig, rigtig grimmear på sjælen. Mm. Men man, man gjorde mere eller mindre ikke noget. Man kan snakke, jeg kender mange Balkan-veteraner, som de siger, mange af dem, Jamen, så kom vi hjem, så blev vi nærmest sat af på busstationen. Jamen tak for, tak for det, ikke? Og øh, måske var de efterfølgende inden og sidde i en stor foredragssal, hvor så var det sådan, okay, men hvis der er nogen, der har brug for psykologhjælp, så kan de lige række hånden op. Og vi andre, vi går ud og drikker bajer. In, uh, i sådan en, det var også en tid, der var meget sådan mandsdomineret, ja, og der var præcis. et syn på, at mænd skulle være sådan store og stærke. Nogen, der bare ja, ja, og ikke rigtig, rigtig man snakker ikke med en psykolog og sådan noget. Ikke? Så det, altså, det, du klart, man bare, det var synet på mænd, så du klarede man bare sætter mig ind på positionen. Det er nemlig, ikke? Altså, det var, der, var ikke særlig meget hjælp at hente. På den anden side, så var der heller ikke rigtig sådan en villighed til at tage imod den. Mm. Øh, og, og det vil sige, at rigtig, rigtig mange af de her gutter her, de, det var mest gutter, men også gutter ender, de blev jo sku tabt, altså, de har gået i nærmest årtier, og, og så ligesom håbet sig op i dem, og for nogen, nogens vedkommende er de jo knækket dem fuldstændig. Altså både druk, og ødelagte familier, og ødelagte økonomi, hjemløshed, alt muligt, ikke? Mm. Selvmord, rigtig mange selvmord, øh, og... Hvad er det der, er det sådan en, er man sur på livet? Eller sådan, eller sådan sur på systemet? Eller hvad er det, hvad er det du tror, der det, det, kan man ende med at blive rigtig mange af dem har rigtig bidre på systemet. Men det er også fordi, at de har oplevet, at systemet har pisset på dem i år efter år efter år. Mm. Og så er det jo klart, at så udvikler man også sådan en, en vis en, en, arv følelse mod, at jamen, altså, jeg har fandme kæmpet for det her, og så pissede I på mig, dengang jeg kom hjem. Ja. Øh, og det kan være svært at vende den skud. Øh, det er mærkeligt at være, altså det må være utroligt mærkeligt at være den ene dag være i skudkamp og se folk dø, og måske også slå nogen ihjel, og så komme hjem og så sidde i en bus, hvor folk bare sidder med deres telefon og spiser jankibar, ikke? Jo, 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 lige præcis. Altså, det, ja. det fuck en mærkelig... Øh, ja. Altså, en, en, en mærkelig... Du ved, jeg har det bare... Altså du ved, når jeg bare kommer hjem på ferie, skal jeg, skal jeg, skal jeg adaptere. Altså, ja. fordi jeg går fra feriemål til almindelig hverdag. Ja. Altså, at komme fra krig. Ja til almindelig hverdag, det må være det mest crazy-skift. Men altså, ved du, at lige præcis det, du beskriver, der er faktisk også en af årsagerne til, at rigtig, rigtig mange soldater faktisk ender med at savne og være i krig. Underligt, det kan lyde. Okay. Det lyder jo helt paradoxalt, for, uh, altså, at, at man kan savne og være i krig. Uh, og det er måske et af de, de helt store tabuer, som jeg egentlig ikke synes, vi snakker nok om. Soldater er rigtig gode til at snakke med hinanden om det. Men uh, det er nok sådan en, som... Der, det er sjældent, man nævner det over for civile, fordi den er så svær at forstå. Mm. Men lige præcis det, du beskrev der med, altså kom hjem, sidde i bussen og alt muligt andet. Ikke? Du skal forestille dig, øh, når man er udsendt. Jeg kan beskrive det for min eget vedkommende. Jeg var udsendt, så er jeg en, en del af en gruppe. Ikke? En gruppe på en. Hvad var det jo? Vi, vi 8-10 mand eller sådan noget. Ikke? Man er totalt afhængig af hinanden. Man er jo trænet sammen i måske et år op til. Man har sovet sammen, man har marcheret sammen, spist sammen, øh, svedt, grædt, frosset, alle de her ting her. ikke? Ægte følelse. Ja, ja, lige præcis. Man er afhængig af hinanden, og det er ikke nødvendigvis fordi, at man elsker hinanden på det der sådan, uh, du er bare den bedste person i verden, men man er afhængig af hinanden. Mm. Jeg vil ofre mit liv for dig, og jeg ved, at det går den anden vej. Og det har ikke noget at gøre med, om jeg nødvendigvis bryder mig om dig på et personligt plan. Mm. Lidt ligesom en et familiemedlem. Man har ikke, ikke valgt sin familie selv, Nej. men man er bundet sammen af noget dybere. Mm og efter man så har brugt hele lang tid på at træne sammen, så tager man i krig, hvor at ens overlevelse afhænger af de andre. Man har, man, man indgår, man er et lille en møtrik i den her maskine her, som kører tæt de, på de bedste dage, ikke? Så og, indi individet forsvinder. Ja, man er en del af en gruppe og man ligesom opgiver sit liv på individualitet, på kollektivets alder, og det lyder meget bastant, men det er jo sådan set det er sådan helt urtidsagtigt, fordi det er jo sådan vi er opstået som mennesker tilbage i. i jeg er tilbage i dag, hvor jeg samler og samler. Ja. Og efter at man har gået i det her, for mit vedkommende, i et halvt år, amerikanernes i 12 måneder eller sådan noget, ikke? så kommer man hjem igen. Og så kan man sætte sig på en bænk og, øh, og kigge sig omkring og sidde der en hel dag og tænke, er der overhovedet nogen, der aner, at jeg eksisterer? Mm. Hvis jeg sad her en hel dag, ville nogen opdage, at jeg var her. Hvis jeg forsvandt, mm. ville nogen savne mig. Mm. Og det er sådan en. Altså det, det, det kan være en ekstrem. altså ødelæggende følelse, men også en, som får en til at vende sig om og tænke, den gang der er noget. Der, der havde jeg en mening med min tilværelse, folk de afhang af mig. Mm. Alting ting var intenst på den der gode og måde. Og jeg vil ofre mit liv for dem, og de vil ofre deres liv for mig. Mm. Og den gang, der kunne jeg føle mig stolt af mig selv. Mm. Føle, jeg føler, at der var en mening med min tilværelse. Og det er der ikke længere. Handler det ikke om at få veteraner hjem til, til mening, så at, der er, at, at de altså på en eller anden måde skaber stillinger til dem, eller sørger for, at de kommer hjem til stillinger, hvor de har en rolle? Jeg tror faktisk, det handler om noget meget større, fordi at jeg tror meget af det, som man, der gør, at man søger, opsøger forsvaret til start med, for min eget vedkommende også, det er nogle af de samme årsager til, at man så savner det bagefter. Det er intensitet, mening og det er kammeratskab. Mm. Og nogle af, alle de der ting, jeg lige har beskrevet som man kan ende med at savne, er jo noget af det, som jeg egentlig også... Jeg, jeg vidste ikke, at jeg manglede det, før jeg kom ind til forsvaret. Mm. Men det, det er også nogle ting, som vores nuværende samfund måske ikke er særlig gode til at give, eller hvad kan man sige, tilbyde. Og det er og sådan et er... individualist-samfund, ikke? Altså, ja, nemlig, nemlig. Sjovt, og... det er sådan et tema, vi har snakket meget om i podcasten her på det sidste. Det begynder ja. at gå lidt op for mig, at, at, øh, at det er et super dårligt eksempel, men man ser sådan en som for eksempel Andrew Tate og hans bror, ja, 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 ja. Ja. eksempelvis, ikke? Altså, jeg er jo ikke enig i alt, hvad de siger, men jeg er virkelig misundelig for eksempel på det forhold, de har sammen. Ja. Brødreforhold, de kommer ja. at bygge et imperium, og det, de har sagt, jeg så sådan en længere video, de sagde, at når de er ude i verden og snakker forretningsmøder med alle mulige andre, de har ikke mødt nogen brødre, der er ligesom dem, der Nej. er så tætte, som de er, der bygger Nej. ting sammen, og nærmest siger, kvinder kommer altså sekundært med en bror. Ja. Altså sådan... Og ikke, ja, det behøver ikke at være så ekstremt for mig. Jeg Nej. elsker min forlovede og sådan noget, og jeg vil ja. altid vælge først, hvis du lytter med nu her. Så, <laughs> ja. men, men, det, men det er sådan prisværdigt i en tid, hvor vi lever i et samfund, hvor vi alle sammen skal være sådan nogle individualister, der skal have vores egen instagram kanaler og gøre tingene selv, og man skal være en stærk person selv, og solo og sådan noget. Ikke? Jeg er virkelig ja. misundelig på folk, der kan have de her virkelig tætte bånd med andre mænd, eller med ja. deres brødre eller søskende, eksempelvis. Ja. Ikke? Og det er også noget, jeg prøver på at lære mine, mine, børn nu, at sige sådan, I to, ikke? I skal altså, I hænger sammen. Ja. Altså, I skal passe på hinanden, ikke? Ja, ja, lige præcis. Altså, ja. tror du ikke, vi mangler lidt af det i vores øh, samfund? Jo, jeg tror, du, du, du slår hovedet på sømmet på noget, fordi Andrew Tate, hvor, hvor frygtelig han end kan være at på, så taler han jo ind i noget. Han har et stort publikum. Der er nogen, der, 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 der mangler nogle af de ting, og det er samme sådan en, som Jordan Peterson. Ja. Hvad er det egentlig, han siger? Han, han siger jo sådan noget som rank ryggen red din seng, ud op på dit værelse, ikke? eller mm. være med at, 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 at piv. bare gøre tingene. Ikke? Og, og, det er jo sådan noget, hvor... Et, altså, noget, noget, altså, han er jo... de krummer tæer, ikke? Ja, ja, lige præcis. <laughs> og, og, det er jo et eller andet sted, begge de to ting, der er en hvis det er sådan noget med altså, sådan broderskab, tæt broderskab og... mega fedt, jo. Og Jordan Peterson, noget med disciplin. Altså, Igen, jeg tror, at der er rigtig, rigtig mange, det er der, der er tydeligvis mange unge mænd derude, der, der, der mangler et eller andet, som de så kan finde ud af at tale ind i. Mm. Og for mit eget vedkommende igen, jamen altså, da jeg, da jeg var teenager, der var sådan en langhåret en lang hippie, der, der var i Røgehæs og spiller musik, mm. og ikke rigtig vidste, hvad jeg ville. Altså, sådan, det var i slutningen af nullerne, hvad er der egentlig at kæmpe for? Der er materialisme, der alle har ret til et fedt køkken, og historien er slut, og alle sådan nogle ting. Mm. Så kommer finanskrisen, og så kan man ikke engang kæmpe for materialisme længere. Og, og, så, og jeg følte mig sgu lidt rodeløs. Hvad fanden er der egentlig her? Øh, og så kom jeg ind til forsvaret. Og så ligesom om alle de ting, jeg havde manglet, det gav, det, det, det gav, det gav pludselig mening. Det var jo herinde. Der var, mm. der var kammeratskab. Der var en mening med tingene. Der var disciplin. Ikke? Øh, jeg har nok haft brug for at blive presset lidt mere sådan i løbet af min, min barn og ungdom. Ikke? Ja. Øh, også af skolesystemet og... Jeg har også hørt også, at det HD fandt jeg så ud af siden, sidenhen. Ikke? Ja, øh, den mistænker og, jeg også selv. Ja, <laughs> ja, ja lige præcis. Ikke? Så det vil sige, at det der med at sidde i rundkreds, eller gå ud og arbejde i grupper, det er jeg bare dårligt til, fordi jeg har ikke selvdisciplinen til det. Mm. Hvorimod, hvis der er nogen, der sparker mig i røven og siger, at nu skal du fandme gøre det her, så er der en større sandsynlighed for, at jeg gør det. Mm. Altså, øh, og det fandt jeg bare ud af, at det var derinde ved forsvaret. Og så, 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 det er jo, jeg lidt blev, kæft, ja. retning, og lidt frygt, kan altså også godt noget. Nemlig, gennem, ikke? Og, men, men, også spænding, ikke? fordi det skulle, det skulle, være meget sjovt. Altså, det er spændende at være soldat. Det er, det er intenst. Du får mm. lov til, selv i, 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 en hjemlig ramme, så får du lov til at skyde og springe ting i luften, og øh, fryse og svede og sove udenfor, og, og du gør det sammen med nogle skide gode kammerater. Det er mm. fedt, og når du så altså, bliver udsendt, så, så er ligesom, det så, så, det er jo livet i, i det yderste potens alt det grufulde, det er destilleret, men det er alle de gode ting, også så humoren og sammenholdet og alt sådan noget, det, det bliver bare så langt mere intenst, og det mm. er bare, det er en hylde, som, som, som der ikke findes særlig mange andre steder i det moderne samfund, der skal du nærmest køre hundeslæde hen over Sydpolen, eller mm. blive astronaut eller sådan eller andet for at opnå noget lignende, og det er bare, det, det, jeg tror bare, der er rigtig, rigtig mange, der, der, der mangler det her. Mm. Ja. Behøver man se kamp for at få alle de der benefits, som du snakker om? Nej, altså, være, rent teknisk set, så at være veteran i den danske kontekst, det betyder, at du har været udsendt med mm. forsvaret. Ja. Det, det, det kan jo sagtens være, der er jo, altså, man plejer jo at sige, at for hver soldat, der ligger ude ved fronten og plukker med sit gevær, så er der en 3-4 bagved, som sørger for logistikken og sygepleje og artilleri og mm. alle, alle sådan de der ting, der får hele maskineriet til at fungere. Og de er jo også veteraner, som de kan Så ikke vil man, man godt, altså nu, fordi jeg ved at der er mange unge mænd, der lytter med her, at så vil man godt være soldat eksempelvis, men man, ikke, man tænker ikke lige, jeg skal kunne ikke lige lægge med et våben og, og, og skyde løs. Så kan man godt Altså, kan man godt fravælge det at blive udsendt, eller, eller bliver man tvunget i det? Jeg ved ikke helt, hvordan ja, man regner. Du, du sagtens, der, der er jo masser af hylder inden for forsvaret, som ikke indbærer øh, det at være øh, soldat ude ved fronten. Altså, ja. øh, altså du, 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 altså, kan, du, kommer kan være i en sø, verdens... sø, sø, søværnet eller flyvevåben, og i hæren er der jo også mange forskellige øh, hylder derinde, som ikke indbærer... Altså, ja, altså gammel... kommer der en verden som spændende verdenskrig, så, du, så bliver man nok så er der ja, ikke noget det, valg, ikke? Altså... Det, det kan godt være, hvis det er sådan i, en, i en russisk kontekst, hvor alle kokkene og alt muligt andet, de får en AK i hånden og bliver sendt til fronten. Ja. Ja, øh, så det, det kan man selvfølgelig ikke, øh, men, men i en normal dansk kontekst, jeg vil jo til hver en tid anbefale folk, øh, der mangler et eller andet, altså som spørger mig, om jeg, jeg, de skal tage i forsvaret. Ej, jeg, jeg, jeg vil ikke sige, jeg synes, du skal gøre det. Jeg vil altid sige til dem, at jeg synes, du skal gøre op med dig selv, om du har lyst til det, men for min eget vedkommende, så kan jeg sige, at du er en skide god beslutning, og jeg tør nærmest ikke tænke på, hvor jeg havde været, hvis ikke jeg havde været i forsvaret. Du er blevet bedre menneske, af at have været i forsvaret? Ja, det synes jeg. Hvordan det er? Jamen altså, øh, på, på det sådan mere konkrete plan, så fik jeg en, en selvdisciplin og, og, og nogle redskaber, som jeg stadig bruger den dag i dag, som er ligesom med til at... Igen, jeg er har, det jeg, jeg har ADHD, og der er ligesom nogle udfordringer forbundet med det, som... Hvad er det for nogle redskaber? Jamen altså, det er jo igen sådan noget med øh, dyrk motion, træne, øh, komme op i om morgenen i god tid. Mm. Øh, noget så basalt som at øh, have styr på sine ting. Altså i forsvaret, der lærer man igen og igen og igen, du skal altid vide, hvor din stumper er, fordi når du ligger ude i skoven midt om natten, og der lige pludselig er opbrud og man skal til et altså, hurtigere sted, så går det altså ikke. Du har lagt dine ting over det hele, du mm. skal have dem i dine lommer og vide, hvor de ligger henne. Ja. Og det, det, bruger jeg sgu stadig. Altså, min, nøgler er altid i samme sted i min jakke, eller jeg lægger tingene samme sted. Og det, er jo ligesom, noget, det, det, det lyder meget basalt, men for nogle mennesker, der kan have svært ved det her, jamen så, så giver det god mening. Og, og den der med at og måske også at blive presset, og at man kan lidt mere. Altså, de første par gange, man skal sove ude i minusgrader, så synes man, det, altså, det, det, det overlever jeg ikke, det her. Så, så, gør man det nogle gange, så finder man, så, så slemt er det heller ikke. De første gange, man skal gå langt med en tung rygsæk, jeg uh, det overlever jeg, ikke det her. Mm. Og så lige pludselig så begynder du at gøre det frivilligt, hvor du tager til Norge sammen med dine kammerater for at gå rundt op i bjergene. Altså sådan, mm. og, det er jo ligesom sådan en, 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 en modningsproces, som jeg har fået ud af det. Og sådan på det mere abstrakte plan, så jamen, det tror jeg, jeg er blevet mere, jeg er blevet moden helt sikkert. Man bliver meget moden af at skulle i krig som 22-årig ja. At lave testamente og sådan nogle ting. Men det har også givet mig en større forståelse for verden måske. Altså, at og heldig at jeg egentlig er at bo i et land som Danmark, som er fredeligt og rigt, og hvor jeg har nogle helt ufattelige muligheder i forhold til, hvis at man er en færdig bundemand fra helmand på ja. øh, Og det her udsyn og øh, taknemmelighed, det, det, tror jeg er vigtigt, og egentlig har, det er også det, der gjorde, at jeg sidenhen blev journalistik. Altså. Mm. Nu har jeg haft, øh, har de haft Lasse Wulf øh, Han siger jo, at, at de der roninger, han laver, hvor han sejle over Atlanten i en robåd ja. skal til det fjerde gang nu her, det er hans måde ligesom at, at behandle hans tid i, altså det, det er hans måde at, det er hans form for, i stedet for at tage ud i skoven og være der, så ja. er hans måde at behandle hans oplevelser på. Ja. Hvad har du selv øh, gjort? Hvordan har du taget, altså hvad, hvad er din behandling af det, du har oplevet i, i militæret? Jamen, øh, altså først og fremmest så, jeg har, jeg har været på, på nogle andre ture her med mine solaterkammerater en gang imellem, hvor vi var i sådan noget Norge og Skotland og Wales og sådan noget. Mm. Det er fedt, og det gad jeg egentlig godt gøre noget mere, men naturen, er, at det, jeg kan mærke, når jeg er derude, så øh, det, det, giver bare noget. Og jeg synes, det er ærgerligt, at vi ikke har nogen bjerge i Danmark, men det er sådan noget helt andet. <laughs> um, så har jeg altid sørget for at være relativt åben omkring mine oplevelser. Altså, jeg tog en beslutningen ret tidligt, at det var noget, jeg gerne ville tale om, mm. og så også skrive om. Jeg har altid godt kunne lide at skrive, så det var meget naturligt, det var ligesom en måde at få udløb for tingene, og det, at jeg ikke bare lod tingene håbe sig op ind i mig, tror jeg var super, super vigtigt, mm. fordi at det kan man se på andre, som har valgt en anden strategi, altså den modsatte strategi. Der er nogle gange så det virker måske for dem et stykke tid, men på et eller andet tidspunkt, så, så hvis du bare bliver ved med at putte tingene i rygsækken uden at tømme den en så bliver den bare for tung til dig, så mm. falder du om. Ja. Og, så det har helt sikkert det har hjulpet mig at skrive om, både som helt personligt, øh, som journalist har jeg beskæftiget mig med det her, nu har jeg så sagt skrevet en hel bog, og det er jo et eller andet en bearbejdning af min egne oplevelser. Hvad er, dit, hvad er det syn på Danmarks rolle i forhold til øh, altså krigsførsel og sådan noget? Vi er jo meget sådan en nation, der hjælper andre nationer med at føre krig. Vi fører aldrig rigtig selv krig. Hvad tænker du om, om, om vores rolle i alt det her? Altså, man kan sige, vi fører ikke selv krig, fordi at her, hvis man kigger på den danske krigshistorie, så er det gået rigtig, rigtig dårligt det meste af tiden. Mm. Øh, fordi og, vi er et lille land, hva'? Ja, lige præcis, og vi har generelt bare ikke rigtig været, været særlig dygtige til det. Vi, vi er langt bedre, når det kommer til flådemagt, end vi har været traditionelt til landmilitær. Der er svenskerne altid banket os. Ja. Øh, men, øh, hvad synes jeg om det? Jeg synes, at, at vi har forpligtelser internationalt. Vi er en del af NATO, og vi er en del af EU, og... Og FN, og vi, det, jeg synes, at vi skal spille en rolle. Vi skal ikke bare trække os tilbage og, og lade andre trække læsset. Uh, vi, vi er afhængige af andres sikkerhed, altså blandt andet amerikanernes. Mm. Og der kan man ikke bare køre fripass på. Så jeg synes sådan set, at det er, vi skal selvfølgelig betale vores 2-procentsmål uh, af budgettet, som vi ligesom har skrevet under på i NATO-sammenhængen. <tøk> vi skal have et ordentligt militær, som vi har udsultet de sidste 20 år, nærmest 30 år. Uh, og og hvis det giver mening, skal vi stadig blive ved med at sende soldater ud på internationale missioner. Øh, vi behøver ikke, men vi skal tænke os om, inden vi gør det. Mm. Det skal ikke være uoverlagt. Der skal være en plan for det, og der skal være en plan for at komme ud igen. Men jeg synes ikke, at hvis ikke et, et land som Danmark bidrager til for eksempel FN's fredsbevarende missioner, jamen så øh, altså, så de eneste, der er tilbage til at gøre det, det er en af de største bidragsydere til FN's fredsbevarende missioner af lande som Indien eller afrikanske lande. Mm. Og det synes jeg er rigtig fint. Problemet er bare, at mange afrikanske lande udsender soldater til de her missioner, men de har selv så mange problemer derhjemme, at de måske, det er lige før, at de selv kunne have brug for en, en FN-styrke. Og ja. det er jo fordi, at de også får nogle penge gennem systemet, og hvis vi kan betale os fra det, så altså sender vi soldater fra i landet ud på de her missioner, og så slipper vi for os selv at sende soldater afsted. Men der har vi bare nogle forpligtelser, synes jeg. Der er mange steder rundt omkring i verden, hvor et, der godt kunne som nogle kunne mere altså organiseret FN styrker mm. med en større uddannelsesgrad, mindre korruption. Men det er klart, at man fra dansk side ikke har lyst til at øh, potentielt miste øh, danske soldater i et eller andet afrikansk land. Ja. Og, øh, det er øh, ja. Hvor, hvorfor tror du vi mennesker vi har nu det lidt dybt, men hvorfor tror du vi har behov for at føre krig? Altså, hvor, hvorfor, hvorfor skal vi eksempelvis i et land som Danmark? Nu stikker jeg lidt her, ikke? Ja, ja. Hvorfor skal vi blande os? Jamen, øh, vi skal jo, vi behøver ikke blande os, men nogle gange så så, så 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 uanset hvor meget man forsøger at ignorere verden, så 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 har verden ikke tænkt sig at lade dig er i fred. Mm. Øh, og man kan, man kan godt tænke, at jamen, det er hele ordner sig hvis bare vi er neutrale. Mm. Men så lige pludselig så hedder den 9. april 1940 og så banker tyskerne på døren eller 24. februar. 2022, ikke? Ja. Og så er det russerne, der invaderer Ukraine. Øh, og det er jo ikke os, der har opsøgt, de her krige, men de kom alligevel. Øh, og øh... hvorfor tror du ikke, at vi mennesker vi kan sådan finde ud af bare at være for sig? Eller sådan. Det ligesom ja. sige, her, her er mit. Og ja, så ja. Bliver, bliver jeg ja. bare her. Jamen jeg tror, vi får. Øh... Tror du for at Putin, han vil, øh, hvis man bare lå ham være at han vil begynde at tage mere og mere territorier og til sidst sige, Danmark er min. Ja, det, jeg, jeg tror i hvert fald ikke, at han nødvendigvis ville stoppe. Altså det kan man se. Den, den, den dynamik, der er til stede i russisk politik, har været til stede i altid. Altså sådan det her imperietankegang, den er ikke ny. Og en mand som Putin, jamen den type mand, er, er heller ikke ny. Altså, det er jo sådan en, en, en Hitler-Jenkis Khan-type, som, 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 man altid har set. Altså, ja. og, Øh, og de, de, de typer mennesker er der. Altså, og, men mennesker er, er et voldeligt dyr. Vi er ikke fredelige. Altså det, og vi har altid været voldelige. Det har du vel også set first hand kunne jeg forestille mig. Ja, altså, jeg har ikke de store. Øh, øh, altså, jeg har ikke skyklapper på i forhold til, hvad mennesker er i stand til. Nej. Altså, nu har jeg både set det dernede, men også øh, jeg er et ret stor historie øh, Og hvis man kigger på historien, kan man også bare se, at mennesker er voldelige. Og det er uanset, om man taler og nu man taler middelalderen, eller taler altså, helt tilbage i sådan noget stenalder, bronzealder eller mm. jernalder. Altså, vi har altid slået hinanden ihjel og, og udvidet vores magt. Og det er nede på det helt lille plan. Altså, her er der en stamme, her er der en anden stamme. Den ene stamme den sidder på nogle, nogle, gode jagtmarker eller et godt område. Den anden stamme, de vil gerne have dem. De har, de har måske flere mennesker, de har bedre våben. Jamen, så er de det. De så. ved, at dialog ikke virker. Eller i hvert fald så handler det om overlevelse, og hvis overlevelse, det trumfer trumper dialog. Øh, og i øvrigt, hvis man har et samfund, hvor vold er normaliseret. Vi skal jo huske på, at det, at vi har et samfund i dag, hvor vi ikke øh, bare slår hinanden ihjel eller begår vold mod hinanden, det er jo faktisk ikke særlig... Altså, det er jo en unik situation i verdenshistorien, fordi mennesker har altid været voldelige mod hinanden, og vold har været normalt, og det samme har død. Mm. Øh, og så, så, bare fordi, at vi i dag synes, at puh, det kan man da ikke gøre, og vold og, og, og drabet er det ultimative tabu, og man, må aldrig, du ved, vente en anden, man skal huske at vende den anden kind til, og sådan noget, ikke? Mm. Jamen altså, i store dele af verdenshistorien har det jo bare ikke været sådan, det har været. Hvordan er det at komme fra, man kan sige, et liv i ikke-vold? Altså, selvfølgelig din, jeg håber, din barndom har været god og sådan noget. Det er, ikke? Ja, ja. godt. Øhm, men komme fra et liv i ikke-vold, og så lige pludselig, så er der bare vold. Ja. Altså, altså, man tænker sådan, hvorfor, hvorfor gør du det ved mig? Ja. Altså, sådan, eller hvad har jeg gjort der? Altså, du ved, sådan, det er jo sådan nogle grundtanker, kunne jeg forestille mig, man, man sidder med, ikke? Ja. Eller, eller hvad, når man er noget? Øh... Eller man, får, man lærer jo selvfølgelig, at man skal skyde, hvis der er nogen, der peger et våben mod en. Ja. Altså, så er det dig, dig eller ham, ikke? Ja. Jamen altså, det er jo specielt, og igen netop fordi, at man kommer fra et samfund, hvor det er så, så fjernt. Altså, Danmark er et super fredeligt land. Mm. Altså, Selv i den vestlige sammenhæng, og Vesten er generelt også rigtig rigtig fredelig i dag. Og de fleste af os har aldrig slået dyr ihjel, inden vi skal til at lære at slå mennesker ihjel. Ikke? Altså mm. det er sådan helt, helt fremmed det her, ikke? Ja. Så det vil sige, at det du kommer til, er, øh, er nærmest som at komme til en anden verden på, på en eller anden måde, ikke? Øh, og til en anden planet, og det altså, et, kan være et rigtig stort chok. Øh, og også noget som, når man så kommer hjem igen, fordi lige når du så har vendet dig til at være nede i det der. Som et eller andet sted, vil jeg jo mene, er sådan en tilbagevending til vores urtilstand. Altså, når, du, når du tager i krig, så vender du tilbage til en eller anden urtilstand, hvor øh, jungleloven hersker, vold er normaliseret, og det ikke er unaturligt at slå ihjel. Mm. Øh, og så kommer du, ligesom når du har vendet dig til det, så kommer du hjem igen, og så skal du lige pludselig til at vente dig til, at det er det modsatte, der er tilfældet. Og det, det, det jeg siger, det er jo ikke, at soldater de er inherently voldige og er farlige, når de så kommer hjem. Men det er måske noget af det, som gør, at mange af dem de får det svært efterfølgende, fordi det, er det moralske kompas, de har lært af normalt dernede, mm. det har de lige pludselig svært ved at få til at passe med det, de kommer hjem til. Altså hvor drab er den ultimative tabu, ikke? Og så skal de til at holde deres kæft med, hvad det er, de oplevet, fordi de ved udmærket godt, at der ikke er nogen, der kan forstå det, og jo, så skal de helst også lige skamme sig over det, fordi at de har slået ihjel, og det kan man altså ikke gøre. Hvornår mærker man, at stemningen ændrer sig? Når man, når man, er det, når man står ud og flyder dernede? Eller, eller sådan, fordi der er jo lige pludselig, så er det, jo sådan, det, er jo en anden luft, kunne jeg forestille mig, end den, man ånder. Ja, også, altså helt bogstaveligt talt, ja. Så, så er det. Øhm, men ja, det kan vel være forskelligt fra, fra, fra person meget. Altså, ja, måske kommer, er det allerede, når man sidder i bilen på vej hjem, eller når man sidder og kommer hjem til sit hus, og sidder med sin familie og skal sidde og... Hmm. Du vil uh, spise uh, noget velkommen hjem, frokost, og der står flag og kage på bordet og sådan noget. Ikke? Og man måske bare tænker sådan, hvad fanden er det her egentlig for noget? Man ja. kan næsten ikke engang være i det. Uh, jeg kan huske dengang, at jeg blev hentet i lufthavnen af min familie, og vi kørte hjem. Det var, mens jeg var på overlov, det her, så det her var i uh, maj måned. Og alting var begyndt sådan at springe ud, og det så bare helt anderledes ud. Alting, jeg husker, jeg, jeg sad der på bagsædet og kiggede ud af vinduet, og det, alting så bare underligt ud. Mm. Det sjove er jo, det her det er altså noget, jeg er vokset op i. Det er jo Danmark til det, er et eller andet sted, der er mit hjem. Men lige pludselig så er det blevet ekstremt fremmed, fordi nu havde jeg været vant til i fire måneder, at tingene så ud på en anden måde, og at man jo at når man kørte, at der var en trussel, altså at vi kørte i pansrede køretøjer. Det var der en grund til, ikke? Mm. Og lige pludselig kører der en, en normal personbil øh, gennem midtjylland, ikke? Og, øh, mm. og ja, vi behøver ikke være bange for for eller alt muligt andet. Ikke? Vi har ikke en... Top når der står ved et maskingevær op oven på bilen. Og... Altså noget med kroppen vender sig til at være i sådan en Ja, det gør, okay. den, det gør den rigtig, rigtig hurtigt. og det er sådan set ikke det, der er problemet. Problemet er at vende sig af med det igen. Mm. Det kan tage langt længere tid, for nogen, der sker det aldrig nogensinde. Er man glad for at se sin familie, når man kommer hjem igen? så altså, føler man sig så sådan, er man sådan taknemmelig for at have overlevet, eller sådan, eller, eller, eller hvad? Igen, jeg kan kun tale for mit eget vedkommende, men, men ja, det var jeg, det var jeg men det var også svært, synes jeg, fordi, at, øh, fordi det er jo den her... Der er et billede af mig, fra, der kommer hjem fra Afghanistan, der kommer helt hjem, der, der er et halvt år. Og de henter mig i lufthavnen der, er så står jeg ligesom sådan, og min, min, familie står omkring mig. Og man kan sådan se, at mine hænder, de er knyttet, og jeg har lidt, sådan, lidt et, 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 hårdt ud, udtryk i mine øjne, og jeg tror, det er, det er bare fordi, at jeg var jo ikke helt landet endnu. Altså, det er, Mm. Og man kan også sige, i gamle dage, der, der tog det jo måske uvis eller månedsvis at komme hjem fra krigen, fordi du skulle marchere eller sejle hjem. Der, yeah. der kunne du sætte dig på en flyvemaskine, og så er du hjemme altså et par timer senere. Yeah. Og som en af ham vietnam veteran jeg interviewede i USA, han sagde, at det er lidt ligesom at skifte gear på en bil, uden at bruge koblingen. Mm. Så det er, for mange der er det bare et klik. Ikke? Og der, ja, jeg, også, altså, da jeg kom hjem på overlov, der, samme aften, stort set, eller aften efter, da jeg var i byen i Aarhus, der, der brød jeg simpelthen sammen og begyndte at græde. Ikke? Og det var fordi, bare min krop, den kunne ikke, altså, den kunne ikke forstå det her skift her. Så du tog ud samme aften? Hvad fanden? noget? Du tog i byen samme aften? Ja, ja, jeg kan ikke huske, om det var samme aften eller aften efter, eller sådan noget, men øh, ja, ud sammen med nogle gymnasiekammerater, øh, som vi havde gjort mange gange før, ikke? og så står jeg på Heidi's Bierbar i Aarhus, og så lige pludselig så kan jeg bare ikke være i det, så skal jeg bare udenfor, og så, ja. da de kommer ud, mine to kammerater, så, så begynder jeg bare at flæbe. Ikke? Og ja. det er... Øh, det var heldigt, at jeg havde nogle gode kammerater der, og Gud skal takke lov for det, og de har virkelig, virkelig, været der for mig i årenes løb. Ikke? Jeg har haft nogle gode venner, og det er måske også en, endnu en grund til, at jeg har klaret mig så forholdsvis godt. Ja. Jeg har haft nogle gode venner, som har kunne støtte mig, og som har sagt til mig, at det kan godt være, at vi ikke kan forstå tingene, Emil, men vi vil altid gerne lytte. Altså dem, dem der crasher, når de kommer hjem, og virkelig får det slemt. Er, er det nogen, der måske skulle have været fanget, inden de tog afsted og sagt sådan, du er ikke, altså, du er ikke mentalt stærk til det her? Du har simpelthen for meget bagagen måske, eller et eller andet, til, det er sundt for dig? Eller, nej, og, nej og, det, eller, det eller, jeg, hvordan screener man? Det kan man ikke, fordi jeg tror, at fordi der har været snak meget igennem gennem tiden, det der med, at kan man screene folk, inden mm. der er undgå det, og jeg tror helt tilbage fra 2. verdenskrig, men, men altså erfaringerne med det er, at det kan man sgu ikke rigtigt. Altså man tænker vel folk, om de er Bravne racister, eller et eller andet? Ja, ja lige, her, lige jeg, præcis. Sådan noget der, ja. Altså sådan nogle ting, der er, ikke er, er. Er de mentalt stabile overhovedet? Er de sindssyge? Eller, ja, har de nogle værdier, som slet ikke spiller overens med, hvad vi skal? Ja. Uh, men, men i bund og grund kan man sgu ikke rigtig screene folk. Mm. Uh, det, man kan sørge for, det er undervejs at bearbejde tingene. Uh, vi havde jo også, uh, når vi havde været ude på opgaver, og specielt hvis de havde været lidt voldsomme, så skulle vi... Altså, som såkaldt defuse, altså, hvor vi sådan, taler tingene igennem bagefter. Det lyder meget simpelt, men det virker, og, på trods, og det er ligesom beordret. Så selv når vi kommer hjem, og vi egentlig mest har lyst til, må jeg ikke bare du ved, lægge mig og på ryggen, eller sådan et eller andet, ikke? Nej, vi skal lige sidde og gøre det her, og så kan det godt være, at man sidder der som soldat og tænker, åh, hvor er det åndssvagt det her. Mm. Men det er faktisk, det, der er en grund til, at man gør det. Altså sådan tale tingene igennem, lige få, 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 lettet hjertet, ikke? Og når man kommer hjem, skal man også forbi en psykolog og sådan noget. Så der er ligesom, der, der er indlagt nogle ting, som gør, at, at man er bedre til at fange sådan nogle ting, der er efterfølgende. Det lyder som sådan en meget sådan naturlig sund ting at gøre, altså fordi at sådan, det er jo nogle sindssyge voldsomme oplevelser, I oplever, men bare sådan nogle små oplevelser, som vi almindelige mennesker, som ikke har været udsendt, oplever også. Altså det er jo også noget, man skal tale om. Ja, ja. Så, så, sådan, why, why not, ikke? Ja, ja, så. helt sikkert. Altså jeg, jeg kan da huske, at der er en af mine, øh, mine, mine tidligere roomies i den, den kollektiv, jeg bor i, som på et tidspunkt arbejdede på sådan et bosted for, for unge med sådan diagnoser og sådan noget. Ikke? Mm. Og der var der på et tidspunkt en af der var flippet helt ud og altså, så slået hende og alt muligt. Ikke? Og da hun kom hjem, der kunne jeg jo også mærke, at, at, hun ligesom var påvirket af det. Og så satte vi os og snakkede det her igennem. Og der virkede det også, som om hun havde det bedre bagefter, og det sagde hun også. Og, ligesom sådan, tusind tak, fordi vi lige kunne snakke om det her. Mm. Så det er jo klart, altså, det er jo helt basalt det her, men det er godt at tale tingene igennem. Mm. Øh, også selvom man nogle gange ikke synes, man har behov for det. Ja. Især hvis man er 21 22 år gammel. Konstabel øh, og bare synes, at det her det er noget hibis, så må jeg ikke bare gå ind og mm. lægge mig og se en film eller noget. Eller noget ikke? Øh. Er tonen så hård, som man hører i militæret. Altså øh, mellem hinanden. Ja, det, det er den. Øh, mm. og, og, og det giver god mening, fordi det her det er, det er, det er ikke en børnehave. Ja. Og, øh, nogle gange så, tingene, så skal tingene ske, og det skulle være sket for fem minutter siden. Og der skal noget ild i målet, og det skal være lige nu og så videre ja. ikke. Øh. Men jeg vil også sige, at mange af de misforstår også, hvad det egentlig er, det handler om. Øh, fordi at, og det er klart, der, der, kan også, der, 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 kan også ske mobning, og der kan også ske chikane, og det kan også blive for slemt og sådan noget. Men langt størst del af tiden, når man hører soldater tale grimt til hinanden, ja. så, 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 er det sådan set et, et udtryk for kærlighed. Altså, ja. man kan kalde hinanden nogle forskrækkelige ting, øh, men det er et udtryk for kærlighed. Og en af mine, mine, kammerater, gode kammerater, som jeg både gik i gymnasiet med, og så også var udsendt med senere, altså i Afghanistan. Inden de kørte ud på en operation, sagde jeg på et tidspunkt til ham, da jeg sagde farvel til ham, lad nu være med at køre på nogle bomber, fordi at jeg gider ikke til at rengøre indersiden af jeres køretøj for menneskesnask. Ikke? Oh, shit. <laughs> og så sagde han, fuck dig, ikke? og så kørte de ud, og så kørte de faktisk på en bombe et par dage senere der. Okay. Ikke? Og altså, de overlevede, de blev fløjet på felthospitalet, og jeg, jeg stod der med min minesøger i hånden, og mm. så så ligesom blive hævet væk på borger og mm. fløjet væk. Og da... Jeg så bliver genforenet med ham et par dage efter, at da de ligesom kommer tilbage fra hospitalet, og jeg giver ham en stor knus, ikke? og siger, du vil fucking bare ikke lytte til mig. Nej. Så siger han, ja, ja, men jeg fik da en gratis helikoptertur ud af det. Ikke? Altså, <laughs> det er jo bare en helt normal måde, og ja. altså, det, det er et udtryk for kærlighed. Ikke? Ja. Det er, jeg elsker dig, skal du skal fandme passe på dig selv. Ikke? Ja. Og jeg var sur på ham, ikke? fordi fandme, jeg gider ikke miste dig. Altså, det er, ja. Men det er bare en måde at bearbejde det her på, og når jeg snakker med soldater alle de soldater, jeg interviewede til bogen, siger jo også noget lignende. Altså, den her humor, det er super, super vigtigt. Man er pakket ind i noget virkelig sort. Altså, sådan en er bare virkelig, virkelig mørk. Men mm. det, er også, det er også nødvendigt, fordi at det er en ventil for noget rigtig, rigtig mørkt. Ja. Og hvis ikke man kan det, jamen altså, så bliver man sindssyg. Godt, at man skulle pakke den humor lidt væk, når man kommer hjem. Og det er jo det, der kan være, så, kan være det meget svære, ikke? Fordi at, og det ved man jo godt, at står der i køkkenet med sin mor, der er super glad, at hun lige er kommet hjem, ikke? og hun bare kigger helt mærkeligt på. Ja, ja, ja. Altså, jeg kan huske, en af dem, jeg interviewede, en, en, en dansk kvinde, som havde været udsendt som kampsoldat, faktisk et års tid inden mig i Afghanistan. Mm. Og øh, hun fortalte mig, da jeg interviewede hende til bogen, at øh, fordi et års tid, inden hun havde været i Afghanistan, så var der en kvindelig dansk soldat, der var blevet dræbt. den første kvindelige danske soldat, der var blevet dræbt i ja. Afghanistan. Og den eneste. Men, og så sagde hun, at en af hendes gruppekammerater, der nede, mens de var i Afghanistan, sagde til hende, jeg som at hende, der hun blev dræbt øh, her et års tid inden os, så kan du i hvert fald ikke bryde det glasloft. <laughs> altså, og det synes hun selv var helt vildt sjovt, men da hun så sagde, da hun sendte tiden hen, sådan afbrød den på sin far, altså, så var han sådan, det synes han overhovedet ikke var sjovt, det der. <laughs> og det er, det er, måske meget sigende, der er nogle ting, som, ja, som er bedst sådan in, in group. Ja. Men til gengæld så er den jo universel, fordi at mange af de her ting her, når jeg har snakket med, når jeg har siddet og interviewet soldater i forskellige lande, og har nævnt nogle af de her ting her, og ligesom prøvet de forskellige jokes af, jeg også har hørt fra andre, mm. så er det jo tit, altså, bingo lige med det samme, ikke? Altså, mm. yeah. de forstår det udmærket godt. Mm. De, har, de har tit en, der er værre. Altså, ja. Så kommer du hjem og, og begynder at og, og studere journalistik. Ja. Hvorfor det? <laughs> Jamen, jeg tror egentlig, at... Jeg altid godt kunne lide at skrive og til de historier og nogle ting. Mm. Øhm, og den idealisme, delvis idealisme, som havde fået mig til at blive soldat, altså jeg var andet sted godt, jeg vil kæmpe for et eller jeg ville godt gøre verden til et bedre sted. Mm. Jeg var også løst, og restløs og alt muligt andet, ikke? men jeg, der var også noget idealisme i mig, og den, den jeg tror sgu lidt, den, den, den lidt i Afghanistan, fordi det gik op for mig undervejs, at ja, det her, det, det, det var ikke, det kom ikke til at gå godt. Altså, og jeg, jeg vendte sådan lidt, lidt kynisk og bitter hjem, men så tror jeg at på et eller andet tidspunkt så fandt jeg ud af at om, jeg kan sådan set stadig forsøge at få udtryk for den og for en bedre verden. Jeg kan bare, jeg skal bare finde en anden måde at gøre det på. Mm. Der tror jeg, at det der med at være journalist og fortælle vigtige historier, så øh, det, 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 var, det var noget, jeg, der jeg kunne både få, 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 få luft for min for min idealisme, der, men jeg kunne også, der var også der noget evigt og at fordi jeg, så kan man bruge sit job til at tage ud i verden og. Ja også både som journalist, været altså i Mellemøsten og Ukraine og alt muligt andet, ikke? Altså sådan, altså, så det der med, at du opsøger opsøge nogle vigtige historier, og fortælle mm. nogle vigtige historier, noget som der er behov for, og det, det, det kan jo godt stadig være spændende, det er, og det, det, det tror jeg, det, det gør meget god mening. Hvad, hvad tænker du om øh, den her sensationalistiske det her sensationalistiske mediebillede, vi har i dag, altså hvor alt er clickbait og øh, de artikler, der bliver læst, er jo ligegyldige ting. Altså, vi tænker, det må være sådan en mærkelig perspektiv at se medierne i dag, når du har været udsendt, for eksempel, og tænke, der er jo meget vigtigere ting end, end det her. Eller sådan, hvordan, hvordan forholder du dig til det som journalist? Ja, det kan jo godt være deprimerende nogle gange. Jeg husker, der, mens jeg var på politikken, skrev jeg engang en, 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 en dybtegående artikel om, sådan, om, om Afrika, noget, en, en en, en ulmende konflikt nede i DR Kongo, og jeg synes selv, det var rigtig, rigtig vigtigt at gennemarbejde, og så kunne jeg sådan se på kliktallet, der var 300 mennesker, der havde læst den, eller sådan noget der, ikke? Ja. Hvorimod nogle, andre, nogle af de andre, som jeg ville tænke sådan lidt mere ligegyldige artikler, de er jo bare sådan flere, mange tusind mennesker og sådan noget, ikke? Ja. Men sådan er det jo, og jeg tror også, at det er også en klassisk en med sådan en eller anden, øh, der på sit sabbatår har været i øh, Sydamerika eller Sydøstasien, så kommer de hjem og blevet sådan rigtig vækket i forhold til, at, hvordan verden den er, og så synes de, at alle deres venner, de skal lige høre om, hvor frygteligt folk de har det, og, der, begynder måske også at få dårlig samvittighed over, hvor selv, godt de selv har det og sådan noget. Der må man bare sige, at altså, man... Det er jo din virkelighed og deres virkelighed, ikke? Ja, lige præcis. Du, du får det ikke nødvendigvis bedre af at have det dårligt over... de, eller de får det ikke bedre af, at du har det dårligt over, hvor godt du har det. Så det mm. og det, du kan gøre, det er jo så bare at finde ud af, okay, hvordan kan jeg så gøre det bedre for dem? Og i øvrigt, så er det ikke sikkert, at alle dine venner, de gider at høre på hele tiden, at uh, hvor dårligt folk de har det i Afrika. Ja. Der må man jo bare sige, jamen altså, at i journalistikken, der, det er jo et frit marked, og folk de kan vælge at, at klikke på, hvad de har lyst til, og det eneste, man kan gøre, det er at lave nogle så gode historier som muligt, og sætte i en ramme, så folk de forhåbentlig har lyst til at læse det eller klikke på det. Vi mennesker, vi har jo bare en utrolig kort hukommelse, ikke? Ja, det har vi. altså, sådan, ja. vi. Vi kan opleve nogle, eller se nogle forfærdelige ting, og så en time efter, altså hvis man ser en forfærdelig billede af et barn, der bliver slået eller mishandlet, eller et eller andet, fordi der er et eller andet klamt, der dukker op på Facebook, ikke? Mm. Og så en time efter, så sidder man og griner af et, eller andet comedy show, eller ser Kardashians, eller sådan noget, ikke? Ja. Altså det er, ja. Sådan en, det er sådan, det, er sådan, en mærkelig træning, vi får i, i menneskelighed, igennem de sociale medier også, ikke? Ja, men, men jeg tror jo sådan set også, at det er en ret brugbar... Jeg, jeg læste en artikel i Weekendavisen for lang tid, der handlede om det der med glemsomhed. Det der med at glemme, at det faktisk er en ret nyttig egenskab, fordi hvis du ikke var i stand til at glemme for eksempel også frygtelige ting... Ikke? Altså, så ville man føle ting, meget hele tiden, ikke? Jamen, så ville man slet ikke kunne... Altså, du, vores hjerne ville jo slet ikke kunne fungere, vi ville slet ikke kunne... Altså, vi ville, alle, ville bare ligge apatiske i fosterstillingen ja. over frygtelige verdener, ikke? Ja. Og det, jeg tror også, noget jeg også lærte som soldat, det er jo også det der med, at jamen, tingene kan vel godt være frygtelige, men du bliver også nødt til at kunne finde ud af at komme videre, og måske også, jeg ikke altså igen det der, så kan tingene være skrækkelige, så det næste øjeblik, så griner du eller noget, ikke? Altså sådan, sådan, men man skal virkelig have en stor pyt når man har været sådan Ja, det, det, det skal man, og det... det jeg, jeg plejer at sige, at man, øh, man... Man bliver ikke mindre kynisk eller bitter af at være soldat, nødvendigvis. Man skal i hvert fald være god til at kunne sige, at tingene de er åndssvage, og øh, giver måske ikke nogen mening, men det er der bare ikke noget at gøre ved det eneste, jeg kan gøre, det er at tænke på, hvornår skal jeg have noget at spise næste gang og sørge for, at mit det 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 det, det arbejde, jeg er i gang med lige nu, den opgave, jeg er lave lige nu, at at jeg kan være i den og at jeg har det godt og mine kammerater har det godt, mm. ja, og sådan tror jeg, det har jeg også taget med. videre. du kan ikke du kan ikke ændre på verden øh, nødvendigvis altså som enkel person, og du kan gøre du kan gøre dit for at gøre gøre tingene omkring dig bedre. Mm. Du vil små ringe i vandet, og øh, i sidste ende, så er det vigtigste er måske ikke, at når man ligger på sit dødsleje, at, at man har gjort verden til et bedre sted, men at folk omkring en synes, man har været et godt menneske. Ja. Hvem er den fedeste øh, person, du har interviewet til din bog? Hvad for en står klart ud? Det er nok øh, ham, Vietnam-veteranen, som jeg nævnte tidligere. John... Han har helt gammel så. Ja, J John Musgrave hedder han, øh, og han var US Marine og var i Vietnam i 1967 som For... rifleman, ja. Og han er jo sådan set ikke den ældste. Jeg interviewede nogle af dem, jeg interviewet der var været med i 2. verdenskrig. Det var i oh, ja, sådan noget 96 eller sådan Holdt noget. Der, ja. Ja. Så John Musgrave, han er i 70'erne eller sådan eller okay. noget. Ikke? Men han var virkelig bare... altså han er noget helt særligt, og han, han, jeg har set ham i en dokumentar, om Vietnamkrigen, som PBS de lavede for nogle for øh, nogle år siden. Så, så. er så skuep af for ham der? Ja, jamen altså, og jeg kunne bare se dengang jeg så interviewsne med ham i den, at ham der, han er bare, han er noget helt helt særligt. Han, er, han har en, en, en ærlighed og en en virkelig en innerlighed, mm. som bare skinnede igennem øh, på, på TV, og så tænkte jeg, ham der, ham, ham vil jeg bare interviewe og så så kontaktede jeg mig. Det ville han heldigvis gerne, mm. og så var det bare altså fra første færd, da vi, da vi ligesom sagde dag og satte os ned, ikke? Jamen så, så, så klikkede vi bare rigtig, rigtig godt. Og vi havde egentlig også, der var nogle sjove lighedspunkter mellem os. Altså, han, han var fra sådan en lille forstad til Kansas City, og var grund der var rastløs og idealistisk der i, i starten af 60'erne. ikke og, og, men var også lidt en, en splice, som ikke rigtig helt havde sin hylde, og hvad var jeg egentlig god til, og måske også higgede efter en eller anden form for respekt. Og det kunne jeg godt sætte mig ind i, for sådan, det havde også været det samme ved mig, der jeg rundt der i og, Mm. og en splicet hippie, som manglede et eller andet at kæmpe for. Ja. Og øh, han havde jo også af det han havde fundet ud af senere i livet og sådan noget. Ikke? Så der var ja. bare nogle... Jeg tror bare, vi sådan havde mange mentalitet på mange måder, så vi klikkede bare rigtig, rigtig godt, og så er han bare super, super ærlig og meget inderlig. Og altså har jo har jo virkelig nogle vilde, vilde, vilde oplevelser i Vietnam, men har bevaret sådan en, en, en dyb empati til til sine medmennesker, og, øh, og er, er bare et, et virkelig imponerende menneske. Det var en meget stor oplevelse at interviewe ham. Og også Hvad? en af dem, som folk, der har læst bogen, har sagt, han er godt nok vildt, ham der John der var. Hvordan har sådan en krig været anderledes, end det du har oplevet? Jamen, på mange måder har det faktisk været, altså hans var var større og frygteligere. Altså sådan, Vietnam var en langt mere brutal og øh, dødelig krig, end Afghanistan var. Men der er jo... Er lige... sådan noget skovkrig og sådan noget, ikke? Og ja, sådan noget. og altså, sådan, du ved, der, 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 der døde øh, 58.000 amerikanske soldater i Vietnam i, på under 10 år. Der døde øh, 2.500-3.000 øh, amerikanske soldater i Afghanistan i løbet af 20 år. Så altså dødstallet var et helt helt andet. Ikke? 20 gange større. Ja, lige præcis. Ja. Så langt mere intens. Men samtidig så, altså det som bekendte sig Afghanistan for mig, var det det her, at det var en irregulær krig i fjenden guerillakrig, krig, ikke? hvor fjenden gemmer sig og udlægger vejsidepumper, altså lureminer og ildoverfald fra og alle sådan nogle ting, gemmer sig i civilbefolkningen, og det var det samme, som det gjorde i Vietnam. Så på den måde kunne vi sådan set godt, det der med at gå rundt og ikke vide, hvor fjenden er, altså sådan den der klaustrofobiske fornemmelse og paranoia, og mm. den der civil, er det i virkeligheden en fjende, lægger der en luremine, Og øh, mit næste skridt kommer det til at være mit sidste, Mm. Næste øjeblik skal jeg smide mig ned i grættet, fordi der er ildårfald på os. Altså de her ting her. Mm. Øh, det var sådan set lidt det, det samme. Ikke? Altså, sådan... Har du, mødt, du har mødt lokalbefolkningen, når du har været udsendt? Hvad med børn og sådan noget? Er det, er det gode interaktioner, man har med dem en gang imellem? Eller, ja, eller altså børnene i Afghanistan, de var jo sgu meget sjove. Altså, det er, altså de er nogle labander. Altså, kunne, er, man, kunne man føle ro, når man var omkring dem, eller var man stadig on, on guard? Problemet med børn er jo, at der var jo også... Øh, på tidligere hold, der, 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 ville man, der gik man, havde man altid uh, sådan slik og ting, med, som man gik og delte ud til dem. På mit hold var det, var, det faktisk officielt noget, man ikke måtte. Okay. Fordi at vi ville helst ikke have dem for tæt på os, fordi at hvis at nogen af os sprang i luften, så ville børnene også dø. Okay. Og det har man jo sådan set ikke rigtig lyst til. Uh, og, uh, men de, altså, folk de gjorde det jo alligevel. Altså, man kan, det er sgu svært, når de, fordi de løber hen til en alligevel. Mm. Du vil gerne at have slik og alt muligt andet. Ikke? Ja. Så, så, er det sgu svært at være med at give dem lidt en gang imellem. Ikke? Og, og, de er sjove. Altså, de, de, er nogle labander, og de, de er sådan nogle, der godt kan lide at presse citronen. Ikke? Mm. Øh, og øh, hvis at de er sure på en, så kaster de sten efter en og sådan noget. Ikke? Altså sådan, det, det, der med, at du befinder dig et sted, hvor at, og, og dine din kollegaer og soldaterkammerater befinder sig et sted, hvor de kommer hjem og får psykisk men. Men de her børn, de, de bor i det. Ja, ja. Altså, det var også helt vildt, jo. Altså, jeg for har dem, to børn, ikke? Jeg tænker, shit, mand, hvis mine børn skulle rende rundt dernede, det ville jeg slet ikke kunne holde ud. For, for, dem her krig jo desværre så bare normalitet, fordi de har de er vokset op i det. Men, øhm, altså, noget af det, som også... Jeg kan huske en dag, hvor vi var ude og hjælpe med at sætte pigtråd på øh, sådan en politistation eller sådan et eller andet, ikke? Og vi sidder op på det der tag, og hammer i. Og der er sådan en lille knægt, som, som gerne render rend rundt og gerne vil hjælpe os og sådan noget. Han er mest til besvær, men altså lad ham nu gøre det og sådan noget. Ikke? Mm. Så på et tidspunkt, så, så, sidder jeg lige og holder sådan lidt pause eller et eller andet, og han, så han sidder sådan ved siden af. Mm. Og så kommer jeg til at kigge på, der er sådan en mark ved siden af, og det er, en, det er sådan en kirkegård, en altså mm. gravplads. Og det afghanske kirkegård ser meget specielt ud. Der er sådan en stor flag og alt muligt andet på gravene. Mm. Og så kommer jeg til at kigge lidt, rigtig kigge på den her kirkegård, og så kunne jeg bare se, hvor, hvor mange, altså hvor små mange af de her grave, de faktisk var. Ja. Og det fortæller jo et eller andet om, hvad børnedødeligheden er i mm. Afghanistan, ja. altså på et niveau, som den var i Danmark for sådan 100 år siden, eller et eller andet, ikke? Mm. Så det er klart, det der med at vokse op dernede, det er jo ekstremt hårdt. Selv hvis ikke der var krig, så er det bare sådan et sted, hvor et, jamen, dine børn overlever ikke nødvendigvis. Influencer, så man bare tørst. Ja, ja, lige præcis. Ja. Sult og alt muligt andet, ikke? Ja det er bare et ekstremt. Øh, det er jo et sådan, middelalder samfund på mange måder. Mm. Ikke bare i forhold til værdier og sådan noget, men også det er et landbrugssamfund. Altså sådan, ja. Hvor det er jo feudalt. Mange af de her bønder, det er sådan nogle bønder, som ikke ejer deres egen jord. Og vokser op som barn i det, det er da klart, det er ekstremt hårdt. Og det, ja. øh, det, synes jeg, den dag, det var ligesom med til også at minde mig om, at... Ja, hvem, fordi så kigger jeg så noget på ham her knægten der, og så tænker, fanden, altså, hvordan ser hans fremtid egentlig ud? Mm. Så sådan, hvis folk godt vil læse din bog, jeg tror jeg, at skal ud og have fingrene i den. Hvor finder man den så? Jamen altså, boghandlere, det kunne du godt tænkes, hvis mm. ikke at de har gemt den væk et eller andet sted. Og så kan man jo altid, man er jo meget velkommen til, at hvis den ikke er i boghandleren eller i biblioteket, så sige til dem, at de skal bestille den hjem. Fordi ja. det er jo med til at give noget så lige gå ind og sige, hey, den der soldaterhjerte, har I den? Mm. Og hvis ikke, kan I så ikke bestille den hjem, fordi det er klart, det giver noget mere at <laughs> rykke i tingene, og ellers så kan man jo gøre det over nettet, altså ind på Saxo og sådan noget. Exactly. Det, ja. Så vil jeg sige, at så til jer, der sidder og lytter med, for øh, hvis I synes, det er interessant, det her Emil, han snakker om, så øh, få, læst hans bog, få bestilt hans bog, og så vil jeg sige Emil Arnhold øh, Moskær, Rigtig. Tak fordi du gad at kigge forbi. Det var mega spændende at snakke med dig. Jamen selv tak. Det var et fornøjelse at være Jeg håber, du har lyst til at kigge forbi en anden gang. Det kunne du sagtens være. Ja, Vi ses. Hej.